Hej og velkommen til mit fyrværkeri 2023 til 2024. Yes, så bare vi i gang. Vi starter med en pakke cracking boards. Der er 12 stykker, og der er 15,6 gram i det hele. Så har vi et hekselys sortiment. Der er nogle store og små. Der har vi 69 gram i det hele. Og har vi en pakke knaldkæder 110, og der har vi 3 gram i. Så har vi en pakke Flight Mini, og vi har 6 gram i dem. Så har vi en pakke Romantic bomberør, hvor der er 35 gram i 1'eren og 2'eren. Der er 6 af dem. Så er der nogle Firehouse bomberør også, og der er også 35 gram i. Så har vi 4 fontæner og Firehouse fontæner. De her har vist 30 gram i. 40 gram. Helt stor, den har 90 gram. Og så har vi en på 30 gram. Så har vi en firkantfontæne med 540 gram i. Så har vi Firehouse 4 og 3 raketter, hvor vi har 26,8 gram i hver. Dem alle sammen. Går vi herover. Firehouse 1 og 2, og der er 20 gram i hver. Og så har vi her, hvor vi har nogle Firehouse 6'ere og 5'ere. Der er 8,2 gram i hver. Så har vi 2 pakker himmelbjerget med alle mulige forskellige effekter, og der er 23 gram i hver. Jeg skulle lidt skæve dem der. Så går vi over til de store raketter herovre. Og så har vi 3 himmelraketter med 74 gram i hver. Og så har vi en panikraket her, og der er 71,8 gram i. Så går vi over til batterierne. Der er et jordskælvbatteri med 24 skud og 139,2 gram i. Skypumpebatteri 25 mm med 16 skud. Og der har vi 203 gram i. Så går vi over til Dramatic batteri med 30 skud. Og den har 187 gram. Så har vi et havgårdsbatteri. Ja, det har 215 gram. Så har vi et Red Power batteri her med 49 skud, og der er 382 gram i. Der står 62, jeg er lidt handicappet. Yes. Sandstorm batteri, der har vi 630 gram i det hele på 36 skud. Det var egentlig alt for mit fyrværkeri. Håber I har nydt videoen. Vi ses.